Hej, det er Lakse. Og hvis du er ligesom mig, så elsker du at lave et nyt spændende kreahack. Men nogle gange, så ved man bare ikke, hvad man skal finde på. Derfor så har jeg lavet den her video med en hel masse forskellige kreahacks, som er så nemme, at alle kan lave dem. Og du har helt sikkert alt det, du skal bruge liggende derhjemme. De er så nemme, at selv Mark kan finde ud af det. Det tror jeg ikke, jeg kan. Selvfølgelig kan du det, Mark. Lad mig lige vise dig det først. Til det her kreahack skal du bruge papirskrus, elastikker, tape, gamle flasker, tusser og noget farvet papir. Lad os komme i gang. Vi skal lave en levende kanin. Levende kanin? Det bliver en vaskeægte levende kanin. Ah. Bare vent og se. Det første du gør er, at du tegner en mega cute ansigt på en kop. Mark, jeg har glemt at sige, at man skal faktisk også bruge en saks, hvis man skal kunne klippe det her pap. Altså, nu laver jeg jo en kanin, men i virkeligheden kan I lave lige præcis det, I har lyst til. Sin bedstemor. Det kan man sagtens. En levende bedstemor. Vi skal i virkeligheden lave en løbende kanin. Okay, nu bruger jeg altså også en limstift. Men det var bare, fordi jeg lige ville pynte den her kanin med lidt pap. Sådan der, nogle lidt skøre kinder. Hvor er Alma egentlig henne? Alma er i vuggestue, Mark. Og hvis vuggestuen ringer, så kører jeg. Så laver du resten af videoen. Det har jeg sagt, det kan jeg ikke. Kan du sagtens. Så bliver det bare nogle meget nemme kreahack. Sådan! Her er en kanin. Den er da meget cute, er den ikke det? Den er flot. Men Mark, den er ikke helt færdig, fordi det her er faktisk lidt en partykanin. Der skal selvfølgelig også have ører på. Jeg har sådan noget glimmerpap her. Nu klipper jeg lige to kaninører. Jeg tager bare lige et stykke tape. Det er, så folder jeg bare lige bunden på et øre. Sådan der. Og så tape på. Så sidder det fast. En, og... Mark, her er en kanin. Men altså, så sejrer jeg den heller ikke. Det er bare en kaninkop. Nu skal vi få den her kanin til at blive en levende kanin, der kan køre af sig selv. Og til det skal vi bruge to låg fra to helt almindelige flasker. Yep. De skal lime sammen, sådan her. Og jeg sidder bare lige og venter på, at limpistolen er varm. Okay, nu skal de lime sammen. Nu tager du en elastik rundt om, sådan der. Og den skal vi have tapet fast, så nu tager jeg lige et stykke tape, der er langt nok til at nå hele vejen rundt. Så sætter tape på der, og så skal jeg på den anden side, midten er der. Jeg tager altså lige et ekstra stykke tape, så jeg er helt sikker på, at det holder. Nu mangler vi kun én ting, og det er, at i den her kop, der klipper vi sådan et lille indhak her, ude på siden af koppen. Sådan der. Og så folder vi den op. Det bliver nærmest en lille arm. Og så gør jeg det præcis på den anden side. Nu sætter vi den på den ene elastik der, og den anden elastik herover. Sådan der. Den har nu fået et hjul. Og nu er alt, vi bare skal gøre, at dreje det her så meget, vi overhovedet kan, uden elastikken springer. Er du klar? Skal vi se, om det virker? Jeg er klar. Okay. Nej. Jeg prøver igen. Oi. Er du klar, Mark? Jeg er klar. Det klipper vi bare ud. Altså, det virker ikke sådan skide godt. Nej, det var den forkerte vej. Den løb den forkerte vej. Jeg har lavet en ny kanin. Det var hurtigt. Jeg kunne ikke få det til at virke med den store kop, men jeg tror, den lille kop er endnu bedre. Nu prøver jeg igen. Nu snor jeg bare så meget, jeg overhovedet kan. Jeg føler, det her det er rimelig meget, Mark. Mere. Hvad nu, hvis den springer på mine fingre? Der er mange snoninger dernede. Nu tager jeg hjulet, Mark. Ej, det er svært. Wow, jeg var lige ved at tabe det. Sætter det ned. Er du klar? Ja. Kør, Lakse. Vi klipper bare alle de gange ud, hvor det ikke virker, Mark. Jeg har fået det til at virke én gang. Ja, det var da jeg ikke filmede. Okay, Mark. Nu prøver jeg altså lige ned på gulvet. Ja. Altså, venner, jeg har set en video, hvor der er nogen, der kan få det til at virke. Prøv lige at se her på skærmen. Se, det er kørende kaniner. Jeg tror, jeg må give for tabt. Jeg kan ikke få det til at virke. Men hvis I har lyst til at prøve det her DIY derhjemme, nu prøver jeg en sidste gang. Ja! Venner, hvis I har lyst til at prøve den her craft derhjemme, så gør det, fordi måske er I klogere end mig og kan få det til at virke. Jeg tror, jeg bliver nødt til at vise jer en kreaidé, som er lidt nemmere, og som jeg er helt sikker på, at jeg kan finde ud af. Nu skal vi male. Hvordan kommer du derover så fatal en DIY, som du lige har lavet? Mark, kan vi lade være med at snakke om, hvor meget den kopkanin fejlede? Den og i stedet for snakke om et mega fedt malehack, som jeg har fundet på. Jeg har set det på internettet, og nu kopierer jeg det bare. Det her, det er en super nem måde at lave et mega sejt lille kunstværk. Og man skal bare bruge noget maling eller Posca-tusser, papir, noget tape, gerne noget malertape, og så skal man bruge sådan nogle her tynde, sorte tusser. Lad os komme i gang. Det her er noget papir, som er godt til at male på, fordi det er ekstra tykt. Så det kan I lige tænke over, når I skal lave jeres kunstværk. Så tager jeg det her og lægger det på bordet, og så tager jeg faktisk min malertape
og sætter på præcist som muligt. Og her, grunden til at jeg sætter tape på, er fordi, så kommer jeg ikke til at male der, hvor der er tape. Så når jeg er færdig med at male, så tager jeg tapen af, og så har jeg sådan en fin hvid ramme rundt om, ligesom på et kunstværk. Nu har jeg mit lærred her spændt ud på bordet. Tapen sidder fast. Nu skal vi bare i gang med at male. Og jeg har noget forskellig maling her. Og det jeg kommer til at lave er nogle tilfældige, farverige, små klatter rundt omkring. Fuldstændig lige meget, hvad man maler. Fordi nu skal vi bare lave nogle seje baggrunde. Så tror jeg lige, at jeg tager nogle forskellige farver ud her. Nu laver jeg bare nogle skøre klatter. Og jeg blander lidt farverne på må og få. Tanken er, at man laver alle mulige forskellige ansigter. Jeg prøver at sørge for, at der er en lille smule mellemrum imellem de forskellige ting, jeg laver. Så er der plads til at tegne lige om lidt. Det der, det ligner et nys, jeg lavede i morges. Det kunne godt ligne sådan en bakterie. Mens malingen tørrer, så kan jeg jo lige pege på den her og sige, hey, hvis I ikke har opdaget det, så har jeg lavet en helt ny tegnebog. Og den her, det er den største tegnebog, jeg nogensinde har lavet. Den her bog kan lære alle at tegne, og det fungerer altså på den her måde. Der er bare en hel masse forskellige step-by-step tegninger, hvor du kan se, hvordan man tegner. Det var et rumskib, og der var nogle underbukser, en edderkop, måske en isvaffel. Den går fra mega nemme ting, du kan tegne, til mega svære ting, du kan tegne. For eksempel, prøv lige at se her, du kan lære at tegne dinosaurer. Så hvis du mangler en god tegnebog at have med på sommerferie, når du kommer dertil, Laxes store tegnebog. Jeg har selvfølgelig lige linket til den nede i beskrivelsen, men Mark, nu tror jeg faktisk, vi er klar til at tegne videre her. Okay Mark, nu er det begyndt at tørre lidt, og så kan man i virkeligheden tage noget mere maling, eller måske har man sådan nogle her postkartusser eller maletusser. Så tager man lidt videre på det. Den der bakterie, den her pletter. Og synes du, det ligner bakterier? Nu kan det godt være, at man begynder at kigge ned på sine tegninger og tænke, jeg kan se, hvad det her ligner. Min tilfældige klat er begyndt at ligne et eller andet. For eksempel synes jeg måske, prøv at se den her. Ligner han ikke lidt? Kunne det ikke godt være et ansigt? Og så er det her lidt næse, der måske. Og ører. Det er meget sjovt, det kan være. Sjovt, jeg så noget helt andet. Hvad så du? At det der, du tegner der, det er en rygsæk, og så er det benene, der stikker ud. Der er forskellige måder at gøre det på. Nu prøver jeg bare mig lidt frem. Du bliver altid så glad, når du maler. Måske jeg skulle have en kanal, hvor jeg kun maler. Laxes malekanal. Mens I har ventet på den anden tørre, så har jeg lavet en helt ny. Så nu er jeg gået i gang med to forskellige. Du kan ikke lade være sådan her. Den her, jeg er til gengæld lidt mere tvivl om, hvad det her er over. Det er som om, den er lidt mere skør. Nu er mine kunstværker tørre nok til, at jeg kan tegne på dem med sorte tusser. Og jeg har alle mulige forskellige sorte tusser. Prøv at se, hvor tynd den her er, og prøv at se, hvor tyk den her er. Jeg ved ikke, kan du se det, Mark? Nu går vi i gang med at lave de her skøre maleklatter om til ansigter, dyr, monstre, bakterier. Hvad end man synes, det ligner. Lad os se, hvor min fantasi tager de her tegninger hen. Om. Så når jeg presser en bums ud, så kommer den ud sådan. Mark, det er ikke dig, der bestemmer, hvad mit maleri er. Lad mig lige male det færdigt. Nu skal vi til det bedste. Vi skal fjerne tapen. Vigtigt, når du bruger tape, at du bruger noget malertape, som kan komme af papir igen. Og Mark, så gør man lige det, at man tager sin tus. Og så kan man lige skrive, hvis ens kunstværk har et navn, så kan man skrive det. Eller også så kan man bare skrive sin autograf her nede i hjørnet. Laxe. Og herover kunne man for eksempel skrive, hvilken dag det var lavet. Hvad er det i dag? 7. marts? 8. 8. marts. Maj. Maj. Mark! Du fik mig til at skrive marts! Jeg sagde! Tal er også kedelige. Hvorfor jeg kan bare marts? Skrive 2017. Og 24. Tada! Nu alt det her mangler. Det er at komme i en ramme. Er det ikke fedt? Denne gang skriver jeg bare 2024. Laxe. Tada! Hvad siger I så? Det her er et genialt hack til at lave et lille kunstværk. Især hvis man ikke lige ved, hvad det er, man skal male. Så lader man bare tilfældigheden vinde. Jeg synes, de lyder mega cute. Det er lige før, jeg tror, jeg også kunne gøre det. Måske det her faktisk er lidt svært for dig, Mark. Det er mere til jer, der ser med. I kan sagtens finde ud af det her. Til Mark, der har jeg et mega nemt hack. Det skal være nemt, så Laxe. Til det her hack skal du kun bruge papir og noget at tegne med. Prøv nu bare at se her. Det første, vi skal gøre, er at folde et papirsfly. Kan du finde det, Mark? Ja. Jeg laver det på min måde. Okay. Er... Ja, det der, det vil jeg slet ikke gøre. Vil du folde den her, Mark? Ja. På lang tid?
Hvad? Sådan her, ikke? Nu? Mark, du må få dit eget papirsbly. Det er lige før, vi skal kaste ud af vinduet. Det er jo den geniale test. Skal jeg stå udenfor eller indenfor? Altså, først skal vi lige lave den her DIY, før vi snakker om at kaste. Jeg plejer folk ned her, det synes jeg er meget fedt. Og så falder jeg også ned her. Mark, jeg er klar. Ja. Vi kan lige teste, om det virker. Ja. Var du ikke lige ved at blive ramt? Er du klar? Jeg griber, jeg griber. Mark, se på spidsen! Nej! Du får ikke lov at bruge det mere. Mark, det her, det er jo et helt almindeligt papirsfly. Kedeligt. Det, det mangler, er en pilot til at flyve det. Og den pilot, den tegner vi bare selv. En pilot, der sidder her oven på flyet. Du må vælge et dyr, Mark. Hvad for et dyr vil være en god pilot? En pingvin. En pingvin! Lad os komme i gang med at tegne. Jeg vil også gerne have, at den har de der pilotbriller på. Jeg finder på det. Okay, okay, okay. Lad os komme i gang. Jeg skal bare lige finde ud af, hvor stor den skal være. Har du ikke en pingvin i den store tegnebog, Laksa? Nå jo, det har jeg faktisk. Men Mark, den her pingvin, det er jo ikke en pilotpingvin. Nej. Jeg kan godt finde på en pilotpingvin. Okay Mark, det her det er min skitse. Kan du se den? Det ligner nærmest, at den ligger ned. Og så prøv lige at forestille dig det her. Den ligger der, oven på mit fly. Det er dit helt eget lysbord. Det er genialt. Det er det bedste ved sommer. Der skal farve på. Hvad farve skal den være? Den er jo min yndlingsfarve. Er din yndlingsfarve seriøst? Hvid og sort. Hvid og sort? Yep. Hvordan kan vi overhovedet være venner? Vi er ikke færdige. Sådan et fly kan jo ses fra begge sider. Oh ja. Så vi skal faktisk have lavet to pingviner, som skal limes sammen. Den får jeg lige lynhurtigt tegnet. De er tvillinger! Og nu bliver de siamesiske tvillinger, fordi vi limer dem sammen. Det nemmeste, tror jeg faktisk, er bare at tage det ene ark, og så bare fyre på med limstiften. Så skal du have tegnet præcis det samme sted på papiret, jo. Nej, fordi Mark, nu er der lim på den her side, ikke? Og så går jeg bare op til mit lysbord, og så lægger jeg dem bare præcis på hinanden. Sådan der, Mark. Perfekt, perfekt. Får vi at se nu. Du tror aldrig på mig. Nu klipper vi den bare lige ud. Det fikser jeg lige lynhurtigt. Ja. De her to flapper i bunden, jeg har tegnet med blyant. Der skal faktisk ikke være, de må ikke blive limet helt sammen endnu. Sådan der, så klipper vi dem ud hver for sig. Lidt ligesom en kravlenisse faktisk. Venner, nu er vi der næsten. Fly, pilot. Nu mangler vi kun en sidste ting, og det er de her flapper, som jeg har gemt. Dem skal vi lige have limet på her. De skal sidde her i midten af flyet, så de limer sammen der. Kan du se det? Okay. Så nu limer jeg på ydersiden her. En sidste idé, jeg lige hurtigt skal lave. Tada! Hvis det her ikke er et vanvittigt fedt papirfly, så ved jeg ikke, hvad et vanvittigt fedt papirfly er. Skal vi flyvetesten? Ja. Okay, udvalgtagen! Wow! Den kommer til at kunne flyve virkelig, virkelig langt deroppe. Tror du? Jeg tror nærmest, den kan flyve over på den anden side af bygningen. Okay, Mark. Jeg prøver at se, om jeg kan lande den længst over i haven. Så ser vi, hvor langt den flyver. Nej! Polar Penguin Airlines crash landed. Den ser stadig glad ud. Det er det bedste papirsfly nogensinde. Det her hack, det kan I helt sikkert lave derhjemme, og man kan jo lave det på 100.000 vis forskellige måder. Jeg har lavet en, der sidder ovenpå, men kunne man ikke også lave en figur, der hang hernede i armene? Jeg tror, man kunne lave alle mulige sjove, mega seje papirsfly. Det var tre forskellige kreahacks. Der var en lidt svær, en lidt nemmere og en virkelig nem. Du kan jo selv vælge, hvad for et af de tre hacks, du laver. Du kan også lave dem alle sammen, hvis du er mega sej. Det var alt for den her video. Vi ses igen i næste uge. Jeg lægger videoer ud hver fredag. Så Mark, skal vi ikke gå ud i haven med den her? Jo. Jo, kom. Bare sluk. Ja. Vi ses, YouTube. Ses.